Hej. Hej. Prøv lige det igen. Nu har vi den. Hej. Hej. Skal vi gøre det? Goddag. Back to the roots. Hej alle sammen. Hej. Hej. Vi er 60% af The Raggedy Anns. 60% af The Raggedy Anns. Det, er det ikke det? Hvorfor? Og vi glæder os mega meget til at komme og spille til Back to the Roots Festival her om 2 ugers tid. Vi er 5 mand, ikke? Og nu sidder vi her 3. Så Anders Dus og Stine, de kunne ikke lige være her i dag. Men så derfor har vi en billede op af dem. Det bliver mega fedt. Lørdag aften kl. 23 på Teaterscenen. Det bliver for vildt. Husk at bringe dit gode humør og en masse whisky. Hej. Det er åndssvagt.